Hey dudes, det er Kom Kane her, og i dag skal vi prøve den hurtigste rutsjebane i Roblox. Og alt skulle være sikkert, der skulle ikke være noget, der kunne gå galt overhovedet, så derfor så tænker jeg bare, vi hopper i denne her. Hvis der er så ikke plads, okay, vi tager den anden, der var ikke plads i den der. Der skal være plads til alle, ikke også, fordi man skal være spændt godt fast, når man kører i den hurtigste rutsjebane i Roblox. Og den her kører om 7 sekunder. Jeg ved, det er 3 sekunder. Jeg skulle se, hvor glad ham der er. Altså, der kan ikke ske noget. Men det her er Lost the Story. Hvor vi kører rutsjebanen, og så får vi et eller andet, ikke også? Jeg ved det ikke nu. Jeg ved det nu. Men det, jeg ved, er, at vi lige nu har fået... Hvad havde gættet det? Vi har fået dem her på shoppen. Og ja, de kan også være sådan en der. Jeg har fået at vide, at de er mega populære. Så derfor så har jeg selvfølgelig bestilt en masse. Men jeg ved det ikke nu. Skal vi bare have dem på? Nej, det skal vi ikke. Men de er inde på shoppen nu i hvert fald. Bøllehatte. Very nice. Okay. Jeg troede faktisk, at vi var i rutsjebanen, men der er vi så åbenbart ikke. Vi skal i Chains Wonderland, og jeg har taget min bi med. Chain er tilbage! Altså, velkommen til Chains Forlystelsespark. Vi skal i dag køre på Roblox allerhurtigste rutsjebane, kaldet Chains Haven. Det skal ikke være bange, så jeg er bange. Der kan ikke ske noget farligt overhovedet, vel? Sagde Jane, mens vi andre var sikre på, at der nok skulle ske noget farligt. Så jeg har taget min... Har vi ikke lige været her, eller bare mig? Jeg har taget min bi med. Fordi jeg har en kælebi, og alle har åbenbart kælebier lige nu, så alle har kælebier med. Okay, jeg er bange. Den her rutsjebane ser mega gammel ud. Tag det roligt. Bare slap af. Nyd turen. Okay, vi nyder turen, Chain. Er Chain også med? Chain er med. Han sidder bagerst. Han styrer farten. Er I klar? Så kører vi. Yeah. Mega fedt. Okay, det er verdens hurtigste rutsjebane i Roblox. Så lidt spændt på, hvornår den begynder at blive hurtig. Okay, jeg får det lidt dårligt nu. Jeg får lyst til at tage i Tivoli, og jeg får det lidt... Hov! Der mangler simpelthen noget sporet. Og fordi den var så hurtig, så er vi fløjet så langt væk, at ingen ved, hvor vi er fløjet hen. Jane, hvad sker der? Det er verdens mest skrald rutsjebane der. Men vi er altid okay, Rutsjebanen er styrtet sammen, sagde Megan. Hvor er vi hen? Vi er nødt til at komme væk herfra. Jamen, Tivoli må være deroppe et eller andet sted. Jane er herovre. Jane er dernede og herovre. Men det er den forkerte, den falske chain, fordi vi skal følge efter den her chain, åbenbart. Okay, og i den her, der kan man godt gå igennem ilden, ikke? Man kan godt gå igennem ilden. Det er Chains forlystelsespark, så er sikker på, han har styr på, hvor vi skal hen. Vi er her nu. Vi kørte så stærkt, vi røg tilbage i tiden. Kan I se det for jer? Det er det, der skete. Vi kørte så hurtigt, at vi røg tilbage i tiden. Kom, lad os undersøge huset. Ja, er det et hus, det der? Det er ikke så kønt. Ja. Okay, så herover. Der kan man sidde med sin fjer og... Hvad for noget? Det er mærkeligt sted, det her. Okay, vi udforsker. Der er et lille køkken herover. Der er min kælebi. En kæmpe kælebi. Okay, der er også en første sal, hvor der er nogle kister. Vi kan lukke den. Nej, det redder mig. Okay, var der... Der var ikke noget dernede. Okay, måske kan vi sove her for i nat, sagde Jane. Ja, jeg er enig, sagde Sonny. Lad os blive her, og så lige komme os ovenpå den dødbringende ulykke, vi alle sammen lige har været udsat for. Det er rigtig god idé, Vi er nødt til at finde noget træ, så vi kan få gang i bålet. Jamen, selvfølgelig er vi det. Det er jo ikke et campingspil, hvis ikke vi skal ud og finde alle mulige træstammer. Og jeg har også fundet en mere. Allerede fundet mere, end jeg tager den. Jacker, jeg tager den. Jeg tog den. Very nice. Okay, vi mangler kun 2 nu. Skal I ikke tænke på det? Jeg fandt halvdelen af alle loksene. Ikke også? Vi har gjort halvdelen af alle arbejdet. God damn it, man. Jeg stemmer for, at vi fortæller spøgelseshistorie. Ja, vi hører en uhyggelig historie omkring den skov, vi er i lige nu. Ja, det lyder rigtig sjovt, sagde Sonny. Der var engang en lille pige. Hun farede vildt inde i lige præcis den her skov, vi er i nu. Hun blev ved med at gå, indtil hun fandt et slot. Et slot? Det her var ikke noget normalt slot. Det var en fælle. Hun mødte en ond konge, som besluttede sig for at holde en fanget for evigt i sin fangekælder. De siger, at hun stadig den dag i dag er fanget nede i hans fangekælder. Okay. Jeg vil bare sige, det er den mest uhyggelige historie, jeg nogensinde har hørt, men okay, start. Det er mere uhyggeligt, at Sonny bliver ved med at løbe over. Det er lidt uhyggeligt. Det ser lidt creepy ud, det der. Jeg kan ikke tro på det. Det passer ikke. Det passer ikke, sagde Jacker. Du kan tro lige præcis, hvad du vil, men du skal ikke sige, at jeg ikke har advaret dig. Jeg er træt. Kan vi ikke stoppe med at fortælle mærkelige dumme historier, så gå i seng, så jeg kommer kine og fisker? Det er nemlig rigtigt. Han tager ansvar. Det er noget af et bål, vi har fået bygget os der, hva'? Wow. Okay, ja. Vi skal indenfor. Om 30 sekunder, så dør vi, hvis vi begynder indenfor. Vi skal altid skynde sig. Men vi har ikke rigtig fundet nogen senge, vil jeg bare sige. Vi har fundet de her kister. Men en kiste, ikke en seng. Vel? Jeg er helt træt af. Oh.
Okay, Chain. Hvad sker der? En eller anden vigtig Chain. Han ligger og sover her. Okay, sådan. Okay, altså følg efter mig. Chain, er der ikke nogen, der leder efter os? Så må der være nogen, der leder efter os, da den ikke kom ind igen på sporet. Okay, er det mere brænde? Hvis det er mere brænde, Chain. Ikke også? Det... Prøv at se. Der er alt muligt pinde herovre. Vi er inde i en skov. Selvfølgelig er der pinde herovre. Altså, hallo? Lad os samle nogle pinde op, så vi kan forsvare selv. Hvad skal vi forsvare selv mod? Nu har vi en pind. Så nu kan vi forsvare selv. Det er ikke rigtig en pind, det der. Det vil bare sige, det er en ordentlig kølle. Men vi kan forsvare selv i hvert fald. Så ja, så det der er meget godt. Der er slottet. Det uhyggelige slot inde i skoven. Er det der? Det er et uhyggeligt slot inde i den skov, vi lige er i nu. Hvor vi snakker om, der var uhyggeligt slot. Chain? Tror du, det her er den onde konges slot? Ja, det tror jeg. Nej. Jeg tror ikke på den der historie der, men det er rigtig nok det der slot. Jeg skal nok tjekke det ud. Ja, lad os da gøre det. Lad os tjekke det hyggelige slot ud. Om ikke andet, så kan det være, at vi kan redde hende, der sidder fanget. Okay, der er lige en oppe på broen. Det er klart. Det er en gammel bro. Den er ikke blevet vedligeholdt i lang tid. Det er lidt en oppe. Broen er gået i stykker. Vær forsigtig, når I hopper over, sagde Kom Keen, som den champ han var, der bare gerne ville sikre sig, at de andre ikke faldt ned i vandet. Okay. Sådan der. I det mindste falder den ikke fra hinanden, mens vi går på den. Det er der nogen bruger, der gør, ikke også? Og det er mega skrald. Vi er fremme nu ved slottet. Vi mangler lidt kun dig. Og Chain. Vi mangler også Chain. Kom Keen og Megan og Jagger. De har gjort alle de andre, at på mystisk vis døde. Og vi ved ikke hvorfor. Men de er væk, ikke også? Okay, så begynder det så at regne. Jamen, det er jo mega fedt. Det er et mega fedt slot, det her. Der er en konge alt muligt. Kan vi vide, om der bor nogen her? Du kan da se en konge lige der, mand. Han ser ikke ondt ud. Han ligner Værsinger. Det er kong Værsinger. Very nice. Goddag, besøgte. Hvad bringer jeg til mit slot? Jamen, det er bare fordi, vi farede vild efter at være styrt ned, og vi kunne godt bruge noget hjælp. Selvfølgelig. Det er også lige begyndt at regne. Så lad os komme indenfor, og så lad os spise. Hvorfor griner han, når han siger, de skal spise? Vi har ikke spist noget siden i går, hvor vi spiste masse. Tror jeg, han tænkte sig at spise os? Jeg vil bare sige, vi var 12 til at starte med. Nu er vi kun 3 plus Chain. Kan det være fordi, at de andre er blevet lavet til mad? Sikke dejlig kyllingeben. Arme. Og sikke et skønt æble. Det smager så godt, det her. Okay, herr kongen. Det kunne være fedt, hvis du lige fortalte alle sammen, hvem du var. Fordi vi kender dig ikke. Vel, jeg er kongen af det her slot. Ja, men hvem er du? Wow, det er en ære, endelig at møde dig, sagde Chain. Slap af, Chain. Hvis du lige fangirler en lille smule mindre, ikke også? Så jeg bare gerne spørge dig, kongen. Er du den onde konge, vi har hørt om, hva'? Onde konge? Ej, den der historie om den onde konge, den er ikke sand. Det må jeg ikke tro. Så det, du siger, at der er ikke nogen fangekælder her. Lover du, der ikke er nogen fangekælder med en eller anden uskyldig pige dernede? Altså, der er en fangekælder. Men I kan ikke få lov til at gå ned, fordi der er trolde dernede. Nå. Okay, fint nok. Jamen, så spiser vi bare videre. Smager så godt. Det er se nu. I kan sove nede i fang. Jeg mener, I kan sove i vores gæsteværelse i aften her. Jeg får mine folk til at vise jer rundt i morgen, når I er udhvilet. Men for nu, så kan I bare gå ud og udfor slottet alt det, I vil. Bare ikke fangkælderen. Hvis jeg finder nede i fangkælderen, så... Det snakker vi ikke om. Bare gå op ad trapperne. Op ad, ikke ned ad trapperne. Hvis I går ned ad trapperne, så... Men om ad trapperne, ikke også? Det må jeg gerne. Ned ad trapperne. Sikke et flot slot. Et flot slot, Lotte. Der er kun også 3 seje gutter tilbage. Jagger, Kom Keen og Megan. Vi kan udforske jer. Vi har 1 minut. Det er godt lige det lyden, den laver, der, som om den drypper. Som om slottet er utæt. Okay, Jagger, så er det så min tur til at sidde i stolen, ikke også? Goddammit. Ja. Det er en Game of Thrones-tron. Elsker det. Hernede. Nu er det, vi spist. Okay, Chain og kongen. De sidder lige nu og lægger onde planer. Kan I se det? Herinde. Der er noget mystisk herinde. Ved ikke hvad. Jeg ved bare, der er noget mystisk ved det her. Der er også 2 kæmpe store kister herover. Det er da lidt mystisk, hva'? Hvem har kæmpe store kister uden stof i? Okay. Betyder det, der mad nu? Nej, det betyder, det er sovetid. Det er soveklokken, ikke også? Så når soveklokken ringer, så er det tid til at sove. Ikke ned i fangekælderen. Og det er meget fedt sted at sove det her, hva'? Der kan vi godt sove. Okay, dips. Første vælger på sengen. Første vælger på den her seng. Yes, sirs. Nej, jeg skal ikke have den der tættest på døren. Jeg skal have den der tættest på vinduet. Så hvis de kommer ind for at overfalde os, så vi hopper ud af vinduet. Du er en virkelig god konge. Tak skal du have, konge, fordi... Så er den bare væk. Goddammit. Wow, vi bor som de kongelige nu. Vi skulle prøve verdens hurtigste rutsjebane, Chain.
Og hvad skete der så? Slap af, slap af. Det er bare, gå nu bare i seng og sov, ikke også? Det bliver så fint, det bliver så fint. Okay, vi ses. Godnat. Sov godt. Hvad for noget? Så går der en trold ind ad vinduet. Jeg vidste, jeg ikke skulle være sovet hen ved vinduet. Du er dumt at sove hen ved vinduet. I må hellere løbe, før jeg spiser, sagde den onde trold. What the crap? Kan vi ikke smadre den, altså? Okay. Oh, ikke spis mig! Chill, bro, chill. Det er meget fedt at spise i det andet. Det er meget fint, hvis du ikke spiser. Hvad har vi de her pinde for? Nej. Hvad har vi de her pinde for, hvis ikke vi kan forsvare selv med dem? Ikke spis, come keen gaming. Hvorfor er det mig den efter? Spis indover. Hvad med Jacker? Jacker, han er bare død. Okay, så er det ikke mig. Ja. Der skal slet ikke til mig med den! Crap. Spis inden. Spis. Okay, vi skal bare løbe rundt. Vi skal bare løbe rundt. Vi ender med, at alle bliver spist, ikke også? Det er ret lang tid, vi skal løbe her, det vil jeg bare sige. Okay, nu er der så kun mig tilbage. Ha. Han har gjort det. Han har gjort det. Okay. Kongen kom for at redde os. Hvad der skete her? Ja, det der skete er, at Megan ligger herovre. Noget af Megan ligger herovre. Jacken ligger herovre. Ikke også? Vi blev angrebet af en af dine trolde. Ikke også? Du er en mega ond konge. Indrøm det nu bare. Det er mærkeligt. Det har aldrig sket før, sagde kongen, mens han ikke kunne holde sit smil tilbage. Jeg vil sikre mig, at det ikke kan ske igen. Det behøver du ikke. Altså, vi har ikke tænkt os at blive her mere. Jeg tager hjem nu. Ikke også? Kom, Kino Fishing, jeg vil bare hjem. Alle jer er døde. Vi skal bare hjem nu. Hop ud der og vente her nu. Fint, fint, fint. Jeg skaffer nogle heste til jer, så I kan komme hurtigere afsted. Det er jo så fint, altså. Ah, må jeg vælge lige præcis den hest, jeg vil have? Det må du gerne for alle de andre tid. Okay, det er så fint. Det er så fint. Okay, hvad for en hest vil helst ikke slås på min pind? Det er den, vi tager. Oh. Hvorfor låste han døren? Jeg er ikke sikker, men han er snart tilbage, sagde Jen. Jeg er sikker på, at det er en god konge. Jeg er sikker på, at han ikke er ond. Han er overhovedet ikke ond. Nej, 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 nej. Jen, alle de andre døde, det er du med på, ikke også? Oh, Jane? Jen, hvis jeg er døde nu, ikke også? Okay, vi er ikke døde nu. Vi er stadig okay. Kan jeg købe mere liv? Full health? Det tror jeg. Jeg tror, vi får brug for full health. Sådan. Det er lidt snyd, jeg mister liv, er faldet ned her, når jeg ikke selv kunne styre det, ikke også? Det er pigen! Vi har fundet pigen. Jeg har været fanget hernede i 10 år. Jeg har levet alle de dinosaurer, han har kastet ned til. Det er den fortabte pige fra historien. Her. Du må godt holde min pind. Nu er I også en del af historien. Nej, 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 nej. Vi er nødt til at komme ud fra. Mit navn er Chain, ikke også? Selvfølgelig skal vi nok komme ud herfra. Der må være en eller anden hemmelig vej ud herfra. Ja, eller også er der ikke nogen hemmelig vej ud herfra, vel? Find den hemmelig vej ud herfra. Okay. Ja. Er den der? Du har været 10 år, du har ikke prøvet at hive den der? Jeg vil bare sige, det virker dumt. Det virker dumt. Du har været der 10 år, du har ikke hivet det der håndtag. Fint nok. Men nu kan vi altså godt komme ud. Yes. Så hvis jeg var dig, så ville jeg komme med ud sammen nu. Med os. Fordi vi har altså tænkt os at gøre det her. Ui, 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 okay. Så nu er vandet så giftigt åbenbart. Et forkert fejltrin her, ikke også? Så er vi long gone. Et forkert hop, og så han har gjort det. Chain, jamen Chain, hvad med pigen der? Er pigen stadig dernede? For så tror jeg, at hun er druknet nu, Chain. Det kan vi ikke være bekendt. Hun har været fanget i 10 år. Vi slipper ud herfra nu. Ja, jeg har min pind. Jeg har min pind. Kan jeg få et federe våben? Kan jeg få et rainbow sword? Det skal være. Jeg skal have Rainbow Sword. Fordi hvis der kun er mig tilbage, ikke også? Så har vi brug for et ordentligt svær. Så vi skal... I er meget modige, sagde ikke den onde konge. Imponerende. Alle, som finder det her slot, der er aldrig nogen af dem, der slipper ud levende. Men her er I. Der er ikke nogen, der slipper ud af min dungeon før. Der er ikke nogen, der har fundet det håndtag før. I kommer ikke til at slippe forbi min hær af trolde. Trolde! Angrib! Den her gang kan vi smadre... Ui. Okay, de gør ret meget skade. De gør ret meget skade. Jeg skal have mere health. Hvordan? There we go. Au, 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 au. Enten gør de meget skade, eller også gør mit overhovedet ikke særlig meget skade. Oi, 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 oi. What the crap, man? Fokuser. Okay, han er død nu i hvert fald. Han er død nu. Yeah, så er der bare ham her tilbage. Hvorfor er du så sindssyg? Hvorfor gør jeg næsten ikke noget skade på dig? Jeg føler, min bi burde gøre det. Okay, den skriger lidt af mig. Haha. Vi fik dem. Wow, godt arbejde alle sammen. Chain, du gjorde absolut ingenting, og pigen er væk. I er stærkere, end jeg havde troet. Jeg har også regnbogsfærd. Jeg laver en handel med jer. Hvis I kan klare mig, så bliver I alle sammen sluppet fri. Og med alle sammen mener jeg begge to. Det bliver nemt nok. Du er gammel, og du er svag. Vi får set. Mød mig ude i arenaen om 10 minutter. Jeg kan da bare tæve dig nu. Sådan. Det her,
det er rene. Jane, hvorfor stoler vi på, at han holder, hvad han lover? Nu har vi sagt ja til et eller andet, og nu er vi inde i et bur, ikke også? Vi er nødt til at slås mod ham. Jeg vil bare gerne sige én ting. Okay, Jane. Uanset hvad der sker derude, ikke også? Så er jeg stolt af alle sammen for at være nået så langt. Jeg har aldrig set en mægtigere gruppe krigere end jer. Okay, stop af! Jeg stoler på, at vi kan gøre det. Sammen. Okay, let's go. Følg efter mig! There we go. Ud i arenaen. Ud i arenaen. Der er kongen. Så. Endelig er vi her. Velkommen til mit kolosseum. Hvor har du det her henne? Fordi vi kunne se det slot inde i skoven, og det var ret lille slot. Det var jo sige. Så nu er der også et kolosseum, ikke også? I er kommet langt. Men det slutter her. Ja, det er nemlig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Det slutter her. Folket vil se deres konge kæmpe. Og det skal de få lov til. Slap af med det der. Slap af med det der. Tag ikke mig, tag Jane. Jane, han er rimelig udødelig. Okay. Du kan skyde alt det, du kan der. Oj. Nu ved jeg ikke, hvad det der er. Er det der, hvor vi skal slå på? Vi gjorde skade på ham. Okay, så det er der, vi skal slå på ham. Jeg ser det. Det er nemt nok. Så skyder du bare det der gøjl der ud af øjnene. Nemt. Sådan, og så hen og slå. Jeg tror bare, han tager skade. Ja, jeg tror ikke, det er mig, der gør det. Jeg tror bare, han tager skade helt automatisk. Okay, fint nok. Så vi skal bare sørge for at blive ved med at undgå de her, så vinder vi. Nemt. Man skal stå det helt rigtige sted. Okay, jeg ser det. Man skal stå det helt rigtige sted. Jeg tror måske, det er mit regnbuesværd, der er lidt for kort. Det er lidt for kort, men så må man bare stå endnu tættere på. Så kan vi godt. Han bliver vildere og vildere, som I kan se, ikke også? Bare vent til. Okay, sådan nu. Prøv at se det der. Har du flere kanonkugler? Hvad sker der, mand? Vi er klar til at komme in position. Vi skal tæt på nu. Sådan der. Ram det ikke. Okay, are you ready? Er du klar til, at jeg kommer igen, konge, og gør det? Au. Jeg fik en af dine guler lige i hovedet. Okay, sådan nu. Der har gjort det! Vi fik kongen! Sagde kongen. Binder hans hænder! Det skal nok. Jeg binder hans hænder. Jeg binder dine hænder. Sådan der. Stadig nødt til at finde hjem herfra. Stadig faret vild, ikke også? Men måske kan vi lave en handel med den onde konge. Ja. Fortæl os, hvordan vi kommer hjem. Hvad kan du gøre for at hjælpe os hjem, onde konge? Hvad? Ring efter en taxa? Ja, det har jeg. Jeg har fyrværkeri, vi kan skyde op i luften, og så kommer folk, og så kan de se jer, og så redder de jer. Men. Så skal I også love at lade mig gå, når vi er færdige. Jeg tror ikke, vi har noget valg. Jeg tror, vi er nødt til at acceptere handlen. Fyrværkeriet er bag jer, så I kan bare bruge det nu. Men kan vi ikke bruge det, og stadigvæk ringe efter okay, vi bruger fyrværkeriet. Vi fyrværkeriet af nu. Wow. Men betyder det der, at folk kommer for at hjælpe os, eller hvad? I hear choppers. De kommer for at redde os nu. Kong Gulerod, det var så fedt at lære dig at kende. Men nu er helikopteren der, ikke også? I skal lade mig gå, som I lovede. Han holdt en pige fanget i 10 år nede i kælderen. Hvis vi lader ham gå, så finder han bare nogle nye og fanger, ikke også? Jeg tror, vi er nødt til at vælge. Vi skal ikke lade ham gå. Han skal ikke slippes fri, vel? Han finder bare nye at fange. Jeg stemmer på. Han rører direkte i fængsel. Han skal med hjem, og skal i fængsel. Jeg er ked af det. Men du er nødt til at betale for det, du har gjort, sagde Jane the man. Sådan. Pigen blev reddet. Perfekt, mand. Tusind tak, fordi I hjælper os med at fange den onde konge. Han har faktisk været efterlyst i lang tid, og vi ikke kunne finde ham. Han havde et kæmpe slot ind i skoven, vi ikke kunne finde. Og I også vil hjælpe os med at finde den her pige, som forsvandt for 10 år siden. Det er bare så skønt. Ja, vi er et godt hold, ikke? Sagde Jane. Jane, har du taget kongekronen på? Uanset hvad jeg gør, så får jeg lov til at køre i politibilen helt gratis resten af livet, fordi I gjorde det her. Det er så fedt. Vi er så godt hold, Jane. Vi er så godt et team, mand. Men du har taget, han har taget kongekronen på, og den er sort. Er Jane den onde konge nu? Vent, Jane, er du bare kongen nu, eller? Jeg er lidt tvivl om, hvad slutningen blev. Jane til kongen? Jeg tror, Jane blev til kongen. Men er han en god konge? Eller en ond konge? Det er der ingen, der ved. Tak for det, så med. Håber vi ses. Og jeg like videoen også, mand.